Kræftrådgivningen i Åbenrå er et af 12 rådgivningscentre i Danmark, der bliver drevet af Kræftens Bekæmpelse. I Åbenrå betjener man hele Sønderjylland, Sønderborg, Haderslev, Tønder, og nu i Åbenrå fra nye lokaler i Søndergade tæt på Storetorv. Sønderborg Lokal TV er på besøg en helt almindelig regnvåd tirsdag i november. Vi er med til møde i kunstgruppen, møder frivillige og medarbejdere. Vi taler med brugere af nogle af de mange aktiviteter, der er opstået gennem årene med en stærk lokalafdeling. Først taler vi med to af de frivillige, der er med i kunstgruppen. I nye lokaler? Ja, det er der. Vi er meget spændt på, hvordan vi kan få klaret det med ophængningen af billeder og sådan noget. Så derfor har vi været lidt rundt og kigge på det i dag, for at se, hvordan vi kan så gøre. Ja, har du fundet en god løsning på det? Ja, det tror jeg, vi har. Vi må i hvert fald prøve at se, om løsningen ikke er god nok. Ja. Vi vil meget gerne have de skinner, som vi har talt om. Hvordan har du indtryk af, at folk tager udstillingen i Kræftens Bekæmpelses rådgivning, og nu har været det i rigtig mange år? Jamen altså, folk kommer gerne til udstillingerne. Der kommer ikke altid lige mange, men som Nina var inde på, så er det jo også en måde at komme ind på og se udstillingen, hvis altså, man har et ærligt rådgivning og ikke rigtig ved, om man har lyst til at gå ind og spørge om nogle ting. Nej, det er rigtigt. Det er simpelthen en bagdør. Det er en bagdør. Og det, I gør, det er frivilligt. Det er frivilligt, ja. Hvor tit mødes I? Vi mødes cirka 2 gange om måneden. Og jeg kunne forstå på det, at I faktisk ikke har nogen problemer med at få fyldt op i har udstillingen. Hvor tit? Vi har været 2 måneder af gangen, og alle som regel udstillinger. Nogle enkelte tidspunkter om 5-6 om året. Og det er vi er rigtig glade for, at der er så mange, der har lyst til at komme og stille billeder ud til os. Vi har ingen problemer med at få nogen til at komme. De fleste vil rigtig gerne, også selvom de ikke får noget økonomisk ud af det. For vi kan ikke love, at vi køber noget over, at vi har købt noget. Men det er muligt for. Man kan altid købe, ja. Og det bliver også altid købt noget, men vi kan bare ikke garantere kunstneren, at der bliver købt noget. Ja, men tak for det. Så tak. Så skal jeg jo finde noget lige andet snakke med dig. Ja, hvad vil du nu snakke om? Så vi dækker jo et ret stort område. Det snakker vi med lederen om, så det skal vi jo ikke snakke med dig om. Men hvordan er du kommet i gang med det her? Og det er fordi, jeg kender nogle af dem, som var med i rådgivningen, og så manglede de nye medlemmer, og så spurgte de, om jeg havde lyst til at være med. Og det er specifikt i kunstskolen? Ja, ja, det var det. Ja. Og da jeg selv har haft brystkræft for 8 år siden, så synes jeg, at det havde jeg lyst til at gå ind og arbejde med. Ja, jeg var sådan lidt på herrens mark første gang og tænkte, hvad er det for noget, det her? Men der er ikke nogen med mig alene. Ja. Men du påtog dig en hel del heroppe i bordet, da vi sad deroppe. Ja. Det var jo kontakt til kunstnere. Ja, men det er jo, vi har jo kontakt til kunstnerne, og det gør jo så på skift, hvem det er, der har kontakten. Og det lyder fint, så synes jeg, det er en god måde. Ja. Og nu har jeg jo, man kan sige, at lige med, I flyttede op fra Nørreport, og så her i Norge, der er jo, I har fået sig nogle lokaliteter netop også til udstillingen. Ja. Hvad mener du om det? Altså jeg synes jo, lokalerne er meget, meget flotte. Det er en rigtig flot omgivelse, de har fået, og det, at man kan komme ind lige fra gaden og gå ind, det er bestemt et meget, meget positivt for rådgivningen. Og det gør det jo nemmere, når der nu kommer en skilt på døren, eller når du kommer hen, at hvem det er, der udstiller. Ja, der kommer sådan en sandvisning. Ja, det er sikkert en sandvisning. Og så kan man nemt gå ind og kigge. Og så er man jo udenfor. Ja. Er du med i andre grupper? Der nej. Også rigtig mange andre ting. Ja, nej, jeg er ikke med i andre grupper. Men nu er der frivillighedsmøde i november, og det er der med til. Der er vi jo sammen med de andre. Jo, vi er nogle stærke kvinder, så vi kan godt sætte hende gæld op. Ja. men det kunne være ude i fremtiden, at man kunne overveje det. Er der nogle afløsere for os? Ja, okay. Ja. Men lige nu er I jo i sin opstartsfase, du kommer alene ind ad døren, men I har alligevel været en lille gruppe af steder. Hvor har I været henne? I dag har vi været 3
Og der har vi været en tur på Høje Holstrup. Ja. Gået igennem byens skade her for at komme ud til Løbetolstevej, så op igennem skoven, og så ned igennem skoven, og så hjem. Dejlig tur til Strasbourg. Ja. Så det er dejligt. Ja, okay. Og du kan måske sige noget, altså anbefale det til? Altså, jeg vil gerne anbefale det til alle. Altså, at de stiller op, jeg tror, tirsdag, og jeg tror måske, at der sidder rigtig mange hjemme i stuerne, som godt bliver med ud og gå en tur sammen med nogle andre. Og det er ganske uforpligtigt. Ja, og gratis. Ja. Er det så mulighed for, at I kan slutte af med en kop kaffe? Det er lige præcis det. Så kommer vi herind, vi bliver budt herinde hver gang til en kop kaffe og en snak. Kaffe og te på pladsen her borte i skolen. Og stadigvæk uforpligtende. Ja. Ja. Man får skabt et lille netværk, hvis det er nogen, der har brug for det. Vi siger den her. Blandt de mange frivillige initiativer er Walk and Talk, som startede for 3 uger siden i forlængelse af Stafet for Livet. Det er for alle, som har lyst til at gå, uanset om man i øvrigt har berøring med kræft. Tak skal du have, Marianne. Fordi at vi lige måtte forstyrre jer hernede på i jeres nye domicil, kan man næsten kalde det. Ja. Næsten et helt hus for jer selv. Ja, i hvert fald en stor del af huset. Ja. Og tak fordi I vil komme. Ja, det er jo en tillidserklæring. Ja. Ja, vi vil gerne bibringe befolkningen her i det sønderjyske viden om, hvad kræftrådgivningen egentlig er for en størrelse. Og kunne du fortælle, hvordan det egentlig er startet? Fordi det er jo startet et helt andet sted og på en helt anden tid. Hvornår ja, du selv altså kræftrådgivningen her i Åbenrå, den er 25 år gammel. Ja. Hvor startede den henne i Åbenrå? Jamen, den startede faktisk med en mobiltelefon og et kontor. Så indtil man fandt nogle panslokaler. Og så fandt man lokalerne på Møllemærsk, hvor vi boede nede i en årrække. Ja. Og jeg startede på Møllemærsk, men vi havde nogle store udfordringer med et meget dårligt indeklima. Og så fandt vi lokalerne i Nørreport, ja, hvor vi har boet i næsten 17 år. Ja. Og har været rigtig glade for Nørreport. Hyggelige lokaler. Men nu kræftpatienterne, de bliver ældre og ældre og har flere og flere komplekse sygdomme. Så der var et tiltagende antal brugere, som ikke kunne bruge os, fordi at de kunne ikke forsere trapperne. Ja. Og det betød, at vi selvfølgelig tog på hjemmebesøg for. Hvis folk havde brug for os, skulle de jo ikke lide under, at vi havde trapper. Ja. Og det var svært for os at honorere og tage de mange hjemmebesøg. Ja. Og så fandt vi de her lokaler, som vi bare er rigtig, rigtig glade for. Ja, og det er for ganske nylig, fordi vi har jo udklip her fra jeres reception. Ja, vi havde indviset den 26. Ja. Vi er ikke helt færdige. 26. oktober. Ja. Knækcancer og åbning af rådgivningen. Og vi er kommet en del på plads hernede i stueniveauet, men vi har ovenpå, der har vi nogle samtalerum og nogle kontorer, som ikke er helt på plads og endnu. Og køkkenet, ikke? Køkkenet, ja. Men vi kommer på plads stille og roligt, men har det også sådan, at rådgivningen indretter vi færdig i samråd med brugerne og de frivillige. Fordi vi har nogle idéer om, hvordan det fungerer, og vi synes, det her store åbne var fint, men der er også rigtig mange folk, der siger, jeg har ikke lyst til at sidde i det åbne rum. Jeg vil gerne sidde bag en lukket dør, for det, jeg vil snakke om, det er så personligt og så privat. Så bare tanken om, der kommer nogen ind ad døren, det synes jeg er ubehageligt. Så, lidt myter og sådan noget omkring. Nej, jeg ved ikke, om det er myter. Hvis man kommer ind for at høre om vores aktiviteter, eller snakke om noget, der ikke er svært, så kan man jo sagtens sidde nede i en sofagruppe, som her dernede. Ja. Men er det noget, der er vældig, vældig svært, så har vi jo stor respekt for, at det skal være bag en lukket dør. Ja. Så vi spørger altid brugerne, om det er okay at sidde her, eller om de vil sidde et andet sted. Ja. Så vi nyindretter hele tiden i dialog med brugerne. Ja. Og det er rigtig vigtigt for os, at brugerne er med til at gøre vores rammer bedst muligt for dem, der skal bruge dem. Der er jo også lidt forskel på, fordi altså, der er det der individuelle besøg til rådgivning. Så kommer man måske i en frivillig gruppe. Og så får man en helt anden relation til stedet end første gange. Vi har jo gruppeaktiviteter, vi har altså individuelle samtaler, parsamtaler, familiesamtaler, netværksgrupper fra forskellige patientforeninger, der kommer her, brystopererede, tarmkræftforeningen har møder hernede, myelomatoseforeningen, det er en blodkræftsygdom. Så der er mange, der holder møder hernede og mødes hernede
på tværs af diagnoser eller pårørende grupper, ja, eller hvad det kan være. Og de har jo forskellige behov alle sammen. Ja. Er der også en gruppe, som ligesom clasher det hele sammen? Altså, se, vi har jo cancer, og uanset hvor jeg har det, så er det en udfordring. Og det vil jeg sige, det er de fleste. Ja. Patientforeningerne, de arbejder selvfølgelig med deres, altså tarmkræftforening, ja, med de tarmsyge, og brystkræftforening med de brystsyge. Ja. Men de fleste af vores aktiviteter går på tværs af diagnoser. Ja, for der er jo også noget synergi i det. Ja, og uanset hvor ens kræftsygdom sidder hen, så bliver man jo ramt på krop og sjæl, og på økonomi, ja, og familielivet. Ja. Ja. Så der har det ikke nogen betydning. Hvor vores mindfulness-hold, der er nogen, der er kræftramte, der er nogen, der er pårørte, ja, der er nogen, der er efterladte. Ja. Indimellem er der også fagprofessionelle med på vores mindfulness-hold, og det er de jo så velkommen til. Ja. Så. Ja. Og hvordan foregår det sådan, at man kommer og vil være frivillig eller være med i en gruppe? Det er helt gratis? Alle vores tilbud er gratis. Ja. Det er jo ikke alle, der har lyst til at være med i en gruppe, og det er heller ikke alle, der er egnet til at være i en gruppe. Hvis man for eksempel har lyst til at være med i en pårørende gruppe, så snakker vi med dem om, hvad er det, de er udfordret af. Og der er nogle mennesker, der bare ikke kan rumme og høre 8-10 andre menneskers historier. Og så skal vi jo skærme dem og sige, jamen, hvis du er så fyldt af din egen historie, så får du et samtaleforløb. Og så kan man måske efterfølgende gå i grupper. Men det er ikke alle, der kan rumme det, og så skal vi jo ikke skubbe dem ind. Nu har vi jo haft et godt eksempel på den kunstgruppe, som var samlet her fra morgenstunden, og det var jo nogle herlige kvinder med let til latter, og der var fest og farver. De hygger sig gevaldigt, Så det har vi jo heldigvis en dokumentation for i forbindelse med udsendelsen her, ikke? Jo. Vi er jo en patientforening, og vi får jo penge fra Knæk Cancer og fra landsindsamling og arv og donationer. Ja. Så vi får jo, der er folk forbi og siger, vi vil gerne give noget til mandeklubben i Åbenrå. Ja. Eller vi vil gerne give noget til børneaktiviteter. Vi fik for eksempel til indvielsen 25.000 til børneaktiviteter. Ja. Og vi har penge til, at de kan lave en udflugt. Er der mange nye ting, som I har sat i gang i og med, at I har fået de nye lokaler? Ikke så meget nu. Vi har en del i støbeskeen, så vi har mange aktiviteter i forvejen. Ja. Og vi er og de flytter bare med her. Og de flytter selvfølgelig med. Ja, ja. Og vi er jo ikke så mange folk hernede. Altså, vi har knap 4 stillinger, og vi passer lokalrådgivning både i Vojens og i Sønderborg, og har stadig hjemmebesøg. Så det er jo også et spørgsmål om, hvad vi kan rumme. Men igen også nye tilbud, hvis der er nogle borgere, der kommer og siger, har I ikke, eller kunne I ikke lave, så prøver vi det, hvis vi overhovedet kan. Jeg kunne også se, der har også været folk, der er kommet direkte fra gaden, og har ind og endda fået samtale med dig i sofaen. Ja. Men der kommer jo folk ind fra gaden hver dag i et langt større antal, end da vi boede på Nørreport. Ja, det kan I mærke allerede nu. Der kommer 3-4 stykker hver dag, vil jeg tro. Ja. Og det er jo fordi, folk går forbi og tænker, hov, jamen, vi kunne lige, eller har I, eller kunne vi ikke? Og nogen kommer ind for at få, har I sådan en skilt, hvor der står rygning forbudt, eller andre kommer ind for at få en aftale, eller en folder. Eller det er også lidt mere forpligtende, hvis man tager og ringer og siger, jeg vil gerne have en samtale, så kan man lige uforpligtende komme ind forbi. Og man kan også komme ind og give folder med. Man kan næsten altid, det kan være, at man måske lige skal sidde med en kop kaffe i 10 minutter, men vi har næsten altid plads i kalenderen til, at vi kan tage en samtale. Ja, det lyder godt. Men nu var der en inden, mens du var ude og gå en tur, og han kom ind for at skulle melde sig til mandeklubben, ville han gerne have en aftale, og han havde ikke tid i dag, men så kommer han igen næste uge. Og det er jo fint. Ja. Og jeg har lidt travlt, sagde han, men kunne jeg lave en aftale? Ja, og det er det og nogen har brug for nogen har brug for at lave en aftale, og jeg ved, jeg skal snakke med dig i morgen kl. 11, og andre siger, nej, jeg dropper forbi, når jeg alligevel skal ind hos slagteren og handle ind til aftensmaden. Ja, ja. Så alle dele er muligt. Ja. Men, din egen, hvad kan man sige, din egen baggrund, bare lige kort. Jamen, jeg er gammel sygeplejerske, eller jeg er sygeplejerske, det er jeg jo stadigvæk, men har stort set, siden midt-70'erne har jeg arbejdet med kræft og kræftpatienter på alle mulige måder, og har så været hernede i 17,5 år, og har så taget nogle uddannelser som gruppeterapeut og familieterapeut og mindfulness-instruktør. Ja, det er jo det der mindfulness. Kan du ikke lige prøve at fortælle om det? Fordi vi har faktisk lidt tidspres, også dig og mig, fordi du skal i gang med noget. Jeg skal her i gang med et hold. Det var faktisk 2,5 time. Ja, det gør det. Og det er sådan et hold, der kører over 8 gange. Vi mødes en gang om ugen, sådan 2,5 time.
Og mindfulness, det er jo vældig populært i disse tider. Man bruger det på store virksomheder til stresshåndtering og til at forebygge depression, og man bruger det på smerteklinikker. Man kan sige, vi var faktisk nogle af de første i Sønderjylland, der havde mindfulness. Jeg tror, vi har haft det i 12-13 år. Så inden det blev moderne, der havde vi det faktisk. Ej, hvor fint. Ja. Så, men det har været en stor succes lige fra dag et. Vi har omkring, vi har en 4 hold om året. Når vi har en 10-12 på listen, så starter vi et hold op. Og det er jo også både kræftramte og pårørende og efterladte og sundhedsprofessionelle. Ja. Ja. Og det er en, der er noget yoga, der er nogle åndedrætsøvelser, og der er nogle meditative øvelser. Ja. Og det er rigtig godt. Det er aldrig for sent at komme i gang med det. Nej, man behøver ikke nødvendigvis. Man behøver ikke være syg for at praktisere mindfulness. Men når man så kommer her, man behøver ikke, som vi snakker om, til at begynde med, fordi sådan laver vi en sløjfe. Mm-hmm. Som sagt, man behøver ikke selv at være ramt af cancer, fordi at den, vi snakker med, Marianne, som var med i Walk and Talk, hun har jo ikke selv, er kræft ramt, men har selvfølgelig en bekendtskabskreds. Ja. Og det er altså, det er for så vidt for alle. For ja, altså hvis man har en god nabo, der er syg, eller en kollega, eller, eller en medarbejder, eller man arbejder på sygehuset med kræftpatienter, og synes, at man bliver udfordret, fordi der er mange unge, som har det svært. Ja. Men det fylder jo også meget, altså hver tredje dansker bliver ramt af kræft. Så det er en stor udfordring, og vi bliver berørt, og man kan sige, folk bliver ramt af kræft, bliver behandlet, bliver erklæret raske, men som der var en, der sagde til Knæk Cancer, jeg er kræftfri, men ikke fri for kræft. At det er noget, man bærer med sig resten af livet. Ja. Vi dækker hele Sønderjylland. Ja. Og hvis folk de kommer fra København eller Aarhus og er her på de her kanter, kan de simpelthen også få rådgivning hernede. Vi har også brugere, der flytter til Aarhus og Esbjerg, som synes, det er hernede, de hører til. Ja. Og så må de, hvis de har lyst til at køre, så må de hjertens gerne komme her. Ja. Så. Men velkommen til Kræftrådgivningen i Aabenraa. Vi er rigtig glade for vores fine nye lokaler. Og dejligt, der er så mange, der bruger dem. Og dejligt, at I vil skrive om os. Fordi det er jo det, der er det vigtigste, at folk ved, at vi er her. Ja. Jeg bliver altid så ked af, når jeg hører folk, ej, det skulle jeg have vidst for 3 år siden, da jeg blev syg, at man kunne få hjælp. Ja. Eller mine børn kunne få hjælp. Ja. Eller det, det er rigtigt. Så. Jamen, tusind tak, Nina. Selv tak. Og det er mindfulness, det skal jeg have herinde i standen. Der mangler noget. Ja, vi skal have en afskærmning. Ja. Men vi går lidt op ad trappen. Ja. Du fører an. Går vi lige op ad trappen. Ikke også? Så. Det er jo så ikke for de gangbesværede. Nej, og hvad er det, som vi har heroppe? Men heroppe, der har vi så en lille repo med en sofagruppe. Ja. Øj, der er god plads her, og så har vi et spisekøkken, som også bliver mødelokale. Ja. Og der kan man jo så kigge ned i gården og se den fine lille gårdhave, vi har hernede. Ja, for søren da. Det er lokale. Ja, det er også sådan et lille samtalerum. Ja. Vi har en praktikant, og hun giver behandlinger derinde. Og man kan også, en kropsterapeut, studerende. Man kan også hvile sig, hvis det skulle være nede. Det kan man også. Hvis man for eksempel har sit barn eller unge menneske i en gruppe, så kan mor få lov til at tage sig en lur eller far. Mm. Eller sidde og arbejde, ikke? Jo, det er, det er så godt. Ja. Så godt. Og så et fint badeværelse derovre også. Og et brugsbad, hvis man har brug for det. Tillykke med det. Så, tak skal du have. Jeg glæder mig rigtig meget på jeres vej. Ja. Det gør jeg. Ja, Tove Andersen, nu står vi lige foran rummet her, hvor det foregår for dig. Ja. Er det det eneste, du bruger kræftrådgivningen til, det til at komme til mindfulness? Ja, og så har jeg lidt øvelser derhjemme, men det er jo også i forlængelse af det her. Ja, ja. Ja. Men det har faktisk været mange år, du har haft forbindelse med kræftrådgivningen, ikke? Jo, men det er mange år siden, jeg har brugt den. Ja, okay. Altså den sidste gang, det var i 2002, ikke også? Ja, men nu er du sådan kommet på det her hold, der hedder Mindfulness. Ja, og det er rigtig godt. Altså jeg ringede ind herned for at spørge, hvor søger jeg hjælp? Ikke fordi jeg regnede med noget, fordi jeg regnede med, at de havde ekspertisen hernede og vidste noget om, hvem der var. Hvad var det hjælp til? Jamen altså, jeg stod ude på en kant og var ved at falde ned. Ja, ja. Du har brug for en mental styrke, råstyrke, ikke? Ja. Ja. Og det har jeg da fået. Ja. Eller hjælp til selvhjælp også, for det er jo i bund og grund. Hvor mange seancer har du haft her indtil nu? Altså, hvor langt er I forløbet? Det er noget, det er 12 gange, ikke? Nej, det er 8 gange. 8 gange, ja. Jeg tror, det er nummer 5. Det er nummer 5, og du har allerede sådan mærket markant forskel. Ja, så har der været nogle pauser ind imellem, ikke også, fordi vi skulle flytte og sådan noget, Ja, det har været markant for dig. Ja. At det betyder noget. Ja. Du var også hurtigt til at melde dig til, at vi gerne vil snakke med os. Jamen, jeg synes simpelthen, det er værd at reklamere for, fordi det giver så meget, ikke også? Ja. Og der er mange, der ikke kender det. Ja.
Altså for eksempel har jeg spurgt min lille søster, som lige har været i kræftbehandling, om hun kender noget til de tilbud, de har. Det gør hun ikke. Nej, og det her, det er faktisk det første sted, hvor man begyndte. Altså selvom det blev moderne her for nogle år siden med mindfulness, så har det faktisk været brugt i kræftbehandlingen i mange, mange år, efter hvad Nina fortalte. Ja. Jeg synes, det lyder rigtig godt. Jeg tror, jeg vil lige prøve at høre, om vi måtte filme. Så jeg synes, du skal smutte ind og komme i gang. Yes, og så ser de andre så ikke ud til at være totalt afvisende over, for at vi lige filmer. Nej, det tror jeg da heller ikke. Fordi... Så det er godt. Ja. Ja, vi skal have det udbredt, ikke? Jo, tak skal du have. Også i den grad. Tak, Tone. Kræftbekæmpelsesrådgivning i Søndergade nu. Søndergade. Ja. Annette Fredsted. Mm. Og det har du været nogle år. Jeg startede september sidste år, ja. Så det er forholdsvis nyt for mig at være på den måde en del af teamet hernede. Ja. Men jeg har været frivillig i Kræftens Bekæmpelse, primært til Stafet for Livet. Ja. Ja. Og så kender jeg også sådan rådgivning set fra brugerside og som pårørende. Og som pårørende, Så gennem flere år på den måde kender jeg kræftrådgivningen. Ja. Det ser ud som om, at det er en god opgave, du har fået her med året på, du har. Kan lægge noget sjæl i. Ja, i den grad. Ja. Det er meget meningsgivende. Ja. Kan du sige lidt om åbningstiderne her? Altså, hvordan og hvorledes? Du har sådan en sekretærfunktion, og når man ringer ind til, hvis man tager et telefonbog, når man ringer hertil, så er det dig, man kommer til at snakke mest. Ja. Ikke? Og så kan de delegere det ud og sådan noget. Ikke? Ja. Og der er noget med åbningstider, der er lidt noget specielt ved det, ikke? Ja. Vi har åben mandag og fredag efter aftale. Men tirsdag, onsdag og torsdag kan man komme ind fra gaden mellem kl. 10 og kl. 15. Ja. Tirsdag, onsdag og om torsdagen er det fra 10 til 16. Ja. Og vi har jo været her hele dagen fra kl. 10 i dag og set alle de forskellige ting. Så det samler sig fint i, at vi slutter af med dig. Ja. Og sige, at den funktion, som du så har her, det er jo så også en samlende funktion. Du kunne se, at du havde referat. Jeg har mange forskellige opgaver. Jeg har betalt regning og tager imod folk, der kommer fra gaden, og har også nogle rådgivningssamtaler, hvis der er lidt bånd på. Også, ja, det har jeg også. Men jeg er sådan lidt den koordinerende funktion, og netop også den, som folk møder, når de kommer herind, eller den, der tager til kunden og ringer. Det er fint, og du er godt placeret her lige midt i det hele. Ja. Ja. Og hvordan er det så værd at flytte herned? Jamen, det er fantastisk. Altså, vi kan jo allerede nu mærke, at vi er langt mere synlige, og folk kommer ind fra gaden, og mere handicapvenligt. Og så vi er rigtig glade for at være flyttet. Ja, det er godt. Det bringer vi videre. Tusind tak skal du have, Annette. Ja, selv tak. Tak. Og tak fordi I kom. Ja. Til slut tak for jeres medvirken til at gøre dette indestående tilbud mere kendt, og vi siger også tak for tilliden til os fra Sønderborg Lokal TV.